På unlock, lad mig lige prøve at køre den. Lad mig lige prøve at køre den. Lad mig lige prøve at køre den af mini. Nej. Hvem har medkittet? Okay, hold dig lige klar på en af dem, der står hernede. Jeg vil nok fjerne dig, hvis det er dig, der havde det. Der har jeg lånt minien af. Okay, er du på lige åben den hvide lampe? På lige åben den hvide lampe. Yep. Problemet er bare, at der er 2 minutter til flodbølge. Vi vil ikke kunne nå det nærmest. Oh my god! Nå ham lige. Det styrer lige det der. Så er du om sådan. Ej, hvor mange tasker. Ja, fuck, jeg vil se om det virker det der. Åh nej. Var det ikke dig, der var her dårligt til det? Åh nej. Nej, det var min lampe. Jeg har ikke GoPro. Jeg er ikke klar på det. Jeg har det også. Jeg tror lidt, det er der, man holder væk fra tablet.